Goddag. Jeg kommer fra et land og vil gerne fortælle dig en historie. En både spændende, nervepirrende og medrivende historie. Men også sørgelig og lærerig. Så hæng på, den hedder Historien om arbejdspuklen, IT-chefens værste mareridt. Der var engang en IT-chef. Han var succesrig, havde en god karriere. Hans afdeling var effektiv, hans medarbejdere tilfredse. Direktøren var tilfreds, og kunderne. Alt kørte på skinner for ham. Lige indtil den dag, han stødte på arbejdspuklen. Han havde hørt om den, men det har jo alle. Men han havde slået det hen som en vandrehistorie. En urban legend. Men pludselig var den der. Arbejdspuklen. Fulgte ham overalt. Han kunne ikke spise. Han kunne ikke se tv. Han kunne ikke. Han kunne ikke sove. Det var forfærdeligt. Hans liv var ved at gå i opløsning på grund af arbejdspuklen. Nu spørger du dig selv, hvad han gjorde. Hvordan han slap af med den. Men det gjorde han ikke. For han ringede ikke til os. Så må vi foreslå, at du ringer til os, hvis du møder arbejdspuklen. For vi ved præcis, hvem vi skal sende ud og hjælpe dig med at fjerne den. Arbejdspuklen er IT-chefens værste mareridt. Den fjerner nemlig ikke sig selv. Det er her, vi kommer ind i billedet. Vi har de folk, du har behov for. Præcis når du har behov for dem. De sidder hos dig, så længe du har brug for det, og du betaler kun, så længe du har brug for det. Vi har været specialister i at løse IT-udfordringer siden 1987, og i dag er vi en del af Manpower. Så ring endelig 45 90 28 00, hvis vi kan hjælpe. Elan, vi fjerner din arbejdspukkel.